en god idé kunne være, hvis jeg nu lod jer vælge mit tricks. Vil det ikke være en kanon det? Så derfor har jeg selvfølgelig skaffet 1, 2, 3, 4, 5 nye kuverter. I de her kuverter, der ligger der nogle tricks i. Nu skal jeg have nogle af jer til at sortere nogle fra, og det sidste kuvert, vi står tilbage med, det er trick derovre. Er I friske på den? Ja. Så hvis vi siger... Sig tal. 4. Skal vi se. Jeg sorterer det fra. 4. Hvad kunne vi have valgt? Det blev ikke det klassiske, giv mig dit sygesikringskort, og jeg skal fortælle dig, hvad du hedder. Den er jeg ellers rigtig glad for, det er en af mine yndlings. Line, vil du sige det her? Det klassiske Pia K. i blenderen. Den er lidt makaber, men den er faktisk meget sjov, når man tænker over det. Hvad skal vi have? Vil du ikke sige tal? 2. Ej, blev det ikke den? Det klassiske Mogens Glistrup viser korttricks. Den er jeg virkelig glad for, at du faktisk valgte fra, for den har en tendens til at røre alle de sorte kort i stykker. Nå, vi har 2 kuverter tilbage. Nummer 3 og nummer 5. Lykke, vil du ikke sige 5. Kom on. Så vi ligger sådan. Hvad kunne det være blevet? Sav dame i 1 milliard stykker. Det blev det heller ikke. Vi prøver lige. Er det godt her? Skal vi se, hvad det blev? Ej! Hvor godt det klassiske tørklædetræk! Ej. Til det skal man bruge 1 milliard forskellige ting. Man skal bruge et rødt tørklæde, man skal bruge et blåt tørklæde, og man skal bruge en bold. Nej, det kan nu skal det. Hvis vi nu starter med den. Kigger I? Ja. Kigger I ikke grundigt nok? Kig noget mere. Nu skal vi se en gang, om vi kan få tørklædet til at få os svæve. Hold da op. Okay. Vi prøver noget andet. Er I klar? Hold et godt øje. Hold øje. Prøv kun det halve øje. Så forsvinder tørklædet. Men så er det godt, vi har det blå tørklæde. Der kom en, der synes, det er lidt godt. Nu synes jeg, at vi er kommet så langt i showet, at I skal se det her i slow motion. Hvad siger I til det? Ja! Til sådan noget super slow motion, så skal man selvfølgelig bruge super slow motion musik. Så hvis vi prøver en gang. Er I klar? Ja. Godt så!
Kig på et kort. Tænk på at huske det. Kan I huske det? Okay. Okay. Det er kortet. Alle dem, som fik det her kort rigtigt, send en mail til info@massmagic.dk, så vil jeg godt lige sige tak for jeres hjælp. Start spreading the news. I'm leaving today.